Christina Maj Lund og Jimmy Markussen fik tirsdag den 11. januar på Munkebo Rådhus overrækt en hædersgave i forbindelse med deres indsats for at redde to børn ud af et brændende værelse i et hus på Kløvervænget her i Munkebo. I er ret med en god dirigent, klokken. Jeg vil gerne byde velkommen her til Munkebo Rådhus til byrådssalen. Anledningen er jo sådan lidt utraditionelt i forhold til, hvad der plejer at ske den hver anden tirsdag i måneden her i dette lokale. Klokken 17 har vi byrådsmøde. Men vi har faktisk ønsket at bruge dette tidspunkt, hvor hele byrådet er samlet, til at markere den lille hændelse, som fandt sted en gang i november 8. Og os, der gerne vil markere det, er blandt andet Munkebo Kommune. Så er det beredskabsmyndighederne, som jo er Henning Olsen, som er den lokale beredskabsleder. Egon Gorte, som jo har titlen beredskabsdirektør, men det er sådan den øverste chef for beredskabet. Og så er det jo i samarbejde med brandmyndigheder, også politiet, som er til stede i dag, både lokale og Christiansborg fra Odense Politi. Det er jo en begivenhed, som er lidt speciel. Det er jo ikke sådan noget, vi normalt fejrer, men når vi alligevel gør det lidt festligt, så er det fordi slutresultatet på den hændelse, den er lykkelig. Og den er lykkelig, fordi der er to mennesker, som i en kritisk situation viser ro og besindighed. Og for Jimmys vedkommende viser noget af sin gamle lærer omkring det at handle i en nødsituation omkring en brand. Det skal markeres, fordi I er et godt eksempel til efterfølgelse for andre. Så derfor er det Christina Lund, som i dag er i fokus. Så hvis du lige kommer lige op af, Christina. Og så er det Jimmy Markussen. Enden er det, at der for Christinas vedkommende er tale om, at du har et lille job som barnepige. Du skal tage dig af to små søskende, Stephanie på 4 og Stefan på 8. Og sådan en stor fornuftig pige som dig, du kan sagtens klare at passe som to små. Og de får lov til at hygge sig under et bord med en dyne og så lidt henover. Og så er det jo ikke levende lys, men en almindelig elektrisk lampe, der så bliver brugt til at skabe hygge. Og det tror vi almindelige mennesker, så skulle det jo nok kunne gå. Men der sker det, at lampen på en eller anden måde vælter, og der opstår en varme, der så sætter ind til dynen. Og Christina bliver så opmærksom via en hosten på, at der er et eller andet galt. Og du går ind og ser, at der er en kraftig røgudvikling. Og din tanke er jo så omkring de to børn og få dem ud. Dog forsøger du lige at se, om du umiddelbart kan slukke branden. Det kan du så ikke. Så du gør det, der så er det næstvigtigste, det er at få børnene ud. Og du går over til naboen og giver besked på, at der skal ringes efter brandvæsenet. Og Jimmy Resolut går så med over. Det ligger du altid at være inde i haveslangen, Jimmy. Men i hvert fald går du hurtigt. Sæt vand på haveslangen, og så skab mulighed for, at branden bliver slukket. Og selvom vores redningsberedskab er hurtigt i tjenesten, så er det hurtigt nok til at klare din indsats på den måde, at faktisk, da man kommer frem, nu er det den dag Nørgaard, det er den forkerte mænd, der har brandvagten, men han kommer frem og kan så konstatere, at alt er under kontrol, børnene er i sikkerhed, branden er under kontrol, og man kan sørge for sig som brandvæsen, og så gøre de ting, der sørger for noget af det efter. Men godt og godt arbejde, det var gjort, og det var gjort flot. Så det stykke arbejde, det vil vi gerne hædre, og som sagt, så er det også at hædre det for det gode eksempel på, at ro og besindighed og omtanke, selv i en nødsituation, det er altså det, der er brug for. Og så når vi gør lidt ud af en kæmpe begivenhed, så er det fordi, at netop akutsituationer, det er det jo rart sådan set for os alle sammen lige få en i baghovedet, jamen når der opstår sådan noget, hvad gør vi så? Og dette er hermed gjort, det er opvært gjort af præsten, men vi skal have belønningen i dag. Og det er fra vores side en lille påskyndelse, som selvfølgelig ikke kan gå i stedet for det, som I i virkeligheden har gjort, det I virkeligheden har reddet, men
symbolet på jeres indsats, og tak for det. Den skal I have. Så Christina, en lille hilsen. Den er sådan i kontant, og så kan du selv omsætte den. Det tror jeg, du vil sætte pris på. Og tak for indsatsen. Og det også til dig. Og tak for indsatsen. Så jeg synes, vi skal lige give dem et lille klap. Ja, vi har så arrangeret, at man lige nede i kantinen kan få et lille glas af en eller anden art. Så medmindre der er nogen andre, der vil sige noget i anledning. Så. Ja, jeg vil gerne lige fra politiets side også sige, at den der hændelse og den indsats, I har ydet, den har vi lige fra starten af været stor opmærksomhed hos os. Jeres snarråd her, den rigtige handling, som borgmesteren har beskrevet nu her. Og vi synes, det er meget flot, at kommunen arrangerer. Vi er meget glade ved, at vi får lejlighed til også at være med til at markere den her begivenhed. Og helt ekstraordinært, så har politimesteren mulighed for, at du søger til mennesker, som optræder en meget muligt eller snarrådigt eller rigtigt. Og det har han valgt at gøre her. Så jeg har fornøjelsen af at overrække jer en cirka 1000 kroner som påskyndelse af jeres indsats. Ja. Ja, jeg sidder her i studiet sammen med to mennesker, der for ikke så længe siden har modtaget en hædersbevisning på Munkebo Rådhus, og det er dig, Christina, og det er dig, Jimmy. For at starte med dig, Christina, den 17. november, der var du barnepige for et søskendepar i Kløvervænget. Da de skulle sove, hvordan skulle det så foregå? Ja, de skulle ind og sove inde på et værelse inde i den anden ende af huset. Og det plejede de også godt at kunne finde ud af, men så havde de altså bygget en hule, hvor de havde sat en lampe ind, og hun, den mindste pige, hun havde taget sin bamse med, fordi den sover hun vist nok med hele tiden. Og så var bamsen, da de var faldet i søvn, var faldet hen over lampen, og så var der gået ild i den. Så det. Okay, og du kigger nemlig ind til børnene igen, fordi du kunne umiddelbart ikke vide, der var noget i vejen inde hos dem. Hvorfor gør du det? Fordi at pigen begynder at hoste meget kraftigt. Du går så derind, hvad er det så for tyn, der møder dig? En masse røg. En masse røg? Okay. Hvad tænker du, når du står midt i alle det her røg? Jeg tænker, at det yderste lag på bamsen, ja, det er svitset af. Okay. Og at det så er det, der har skabt røgen. Fordi at jeg ser bamsen, den ligger der, og så ryger fra den og sådan noget. Så løber de så ud og får noget vand og sådan noget. Og så ligger drengen ind i soveværelset og pigen ind i stuen. Og så går jeg, ringer jeg til min moster, og så siger hun, at jeg skal gå ind og kigge, og så gør jeg så det. Og så ser jeg så, at der kommer røg op fra den der bams der, hvorefter der så går ild i den. Og så prøver jeg på med noget vand og slukke det, men det lykkedes ikke, fordi jeg så gik der i sovesofaen også. Nå. Ja. Okay. Du bor ved siden af, Jimmy, i huset ved siden af. Og du var hjemme den dag, at Christina var inde og babysit der to børn. Hvordan blev du inddraget i det? Det gjorde jeg, at børnene de kom skrigende over til os. Så det var børnene, der løb over til jer? Ja, børnene løb over til os. Okay. Da jeg sad inde i stuen og skulle se et andet fjernsyn. Okay. Men du har faktisk en lille smule forstand på det her med brandbekæmpelse, ikke? Jo, det har jeg. Hvad for noget? Ja, jeg har gået et år ude ved Civilforsvaret inde i Odense. Og så har jeg taget en uddannelse som lærer transportarbejde, hvor vi har førstehjælp og elementær brandbekæmpelse i. Okay, så hvordan vurderede du situationen, da du kom ind og så, hvordan det så ud? Ja, da jeg kom ind, der vurderede det til, at hele værelset, det stod i lysluge, som vi kalder det. Okay. Og der kom stikflammer både i køkken og i gangen. Hvordan reagerer du på det? Ja, det første jeg gjorde, jeg sagde til min kone, hun skulle løbe hjem efter vandslangen. Ja. Og så for den kom det på, så jeg kunne begynde at dæmpe den af, indtil brandvæsenet kom. Okay. Og det gør du så. Men du får sådan mere eller mindre slukket ilden helt. Du går meget målrettet til værks. Og det betyder så, at ilden nærmest er slukket af brandvæsenet over frem. Men du har taget lidt skade selv, hører jeg. Ja, det har jeg. Jeg blev indlagt et døgn med røgforgiftning. Okay, hvor alvorligt var det? Det var en mild grej, jeg har fået, men det har beskadiget mine slimhinder. Okay.
Jeg vender tilbage til dig, Christina, her til sidst. I modtog som sagt begge en hædersbevisning på rådhuset i torsdags. Hvad sagde børnenes forældre sådan til din indsats, kan man sige? Jo, hun sagde, deres mor, hun sagde, at det var utroligt flot klaret, og at det var godt, jeg havde fået børnene ud. Og så kunne det være lige meget med alle de ting, der så var ødelagt. Bare børnene var kommet ud og i sikkerhed og sådan noget. For det var også en ting, hvor meget er der egentlig ødelagt? Er værelset helt brændt af, eller? Ja, og der er to værelser, der ligger ved siden af hinanden, og så et køkken til. Og begge de to værelser, de er ødelagt. Og køkkenet, det er også ødelagt, sådan fuldstændig. Loftet er faldet ned og sådan noget. Nå, okay, så der var godt fat i den. Jimmy, du fik jo også en hædersbevisning her for din brandslukning. Hvordan er sådan folk, du møder, hvordan er deres reaktion på det? Altså din indsats, mener jeg. Ja, med folks reaktioner. Første gang, vi var i avisen, ja. Der kiggede de godt nok lidt efter mig, da jeg kom kørende, og så nåede jeg ned i byen. Og mine kollegaer ude på arbejde, de tog det også meget positivt. Det gjorde de? Ja, fordi de fik det at vide på et møde, der var det ude. Fordi som sagt, jeg har været syg med 14 dage derude fra, på grund af branden deroppe. Okay, yes. Jamen, jeg synes også, det lyder, som om det var flot gjort det i hvert fald. Og jeg vil sige tillykke til jer begge to med jeres hædersbevisning. Og tak fordi vi kom. Tak. Det var altså både borgmester og politi, der ytrede tilfredshed med den indsats, der var blevet ydet i forbindelse med brandbekæmpelsen.